Og især i rally. Jeg har den der rally-version. Den kører fucking hurtigt. Den har jeg Ja, også. den bakker sindssygt hurtigt. Jeg tror også, det er en af de biler, der har hurtigst i acceleration, virkelig. Dodge Viper, den sag. Ja. Ja, hey drenge. Den swiper, den drejer virkelig lort, synes jeg. Eller har jeg nogensinde overvejet at lave en konvoj med 2 Tempest og 2 Ifrits? Hvad? Men hallo drenge. Mig og Mr. Potts fik en bandet i 24 timer i går. Why? Han RDM'ede os hele tiden og skød os hele tiden, når vi blev revived af medic og alt sådan noget. Det her det er hyggeligt bare lige at sidde her og chille. Mr. Potts, så meget du tilbage. Var det Mustafa? Nej, det var André Og eller snart Anders kunne eller sidde sådan noget, jeg halvdelen kan af ikke huske, han hed. Ja, han hedder Andreas. Mustafa, han er jo bare en bøs. Vi får fingre i dem lige på et tidspunkt, så rubber dem for alt der sker. Men Mustafa jeg har altid rundt med en map K20. En har K20. map. Patrick eller hvad du har. Jeg har den map. Ja, men jeg er kørt. Okay. Jeg må bare prøve at se, om jeg ikke godt kan finde vejen. Hvem er jeg? Er det jeg, der flyver en heli? Drenge, seriøst, er der nogen af jer, der flyver en heli? Nope. Jeg håber fanderne med det Sarko af dem. Hvad er det for en? Jeg kan ikke se det, jeg kan bare høre en heli. Mr. Potts, når jeg er færdig med processor, så har jeg processet alt. Så, ja. Den lander ved mig. Prøv lige at scroll på den, jeg kan tilbage. Er det en Hellcat? Er det en stor helikopter? Ja. Så bare sig, at du er Patricks ven. Er det en Hellcat? Eller hvem er det, der ejer den? Kan du se det? Halløj. Eller i... Hvad er Potts? Hvor meget kunne jeg købe den for? Robber de der, eller hvad? Eller robber de der? Nate? Ja. Eller robber Hvad de sker der? der? Nej, det er bare Sarko. Okay. Potts, kunne jeg købe den nu? Prøv lige at sige Sarko, han lige skal vente. Mike kommer lige hurtigt til dig. Prøv lige at sige det. Eller? Er han der stadigvæk? Eller? Jeg tror lige, han snakker med ham. Nej, tæller. Han siger, jeg skal smide det hele her på jorden. Der går. Er der en af jer, der har et map? Fordi der er åbenbart en i går, der har taget mit map. Altså, da han loggede, ja. Fordi at han sagde, at vi skulle tage det. Så han ikke mistede det. Bare skal jeg smide til dig? Det er han af. Og jeg løber lige hurtigt op og slukker tråden. Der er en Subrav, der forsøger at stoppe mig. Der er en Subrav, der forsøger at stoppe mig, drenge. Jeg skal på backup.
Må du ikke langt væk? Mig? Ja, der er til brag, til at stoppe mig. Kan I komme? De skyder løs på mig. Kan jeg få backup? Jeg prøver at komme hen til dem, men jeg tror ikke, jeg får den nok. Hvorhen er du af, ved du? De jagter mig bare. Jeg er på vej tilbage til sand processing eller sådan noget. Mr. Potts, skal du være klar? Jeg ramte et hjul. Nå. Hvad måtte jeg, siger du? De jagter mig. Kan du komme op til gas station 6? Jeg kører ind i green zone, så skyder jeg dem. Ej, så smider jeg bare alt min loot i min bil. Jeg er back, guys. Jeg blev jagtet af en sådan noget så brage. Hvorhen? Hvor er du tænkt at gå ikke? Jeg er på vej ind mod kavaler. Men når de forsøger at overhælde mig, så smadrer jeg bare ind i dem. Kommer de op? Ja, nu kommer de. De bliver ved med at smadre ind i mig. Min truck, den springer lige om lidt. De bruger en bok til at dræbe mig. Det må de jo ikke. Må de gerne det? Jamen, de kører sådan op i mig, så min bil er ved at springe i luften. Det må de jo ikke. Wait, jeg prøver at se, om jeg kan komme hen til dig. Ja. Jeg er ved gasstation 3. Jamen, skal vi mødes? Eller en eller anden skriv lige til Sargo, jeg bliver jagtet. Seriøst, en eller anden, please, skriv nu til Sargo. Mike, kan du ikke lige spørge Sarko, om han ikke kommer hjem? Har de sagt noget til det? Eller sådan, De fyrer bare løs på mig. Jeg er lige kørt. Det må de ikke. De må ikke. De forsøger at sprænge min truck for helvede. Så må de ikke begynde Jeg skynder. at fight på dig eller sådan. Er du ved at være væk? Jamen, Der er en admin, der kigger på det. Der er en admin, der kigger. de har kørt væk fra mig. Og nu kommer de igen. Lord! De står og spectator nu. Alle admin står spectator. Du spectator. Så bare kør stille roligt, hvis de står og holder øje med dem. Ja, men de bliver ved med sådan at ramme mig. Nu gør de det igen. Oh my god. Der er roligt, der er admin, der holder øje. Ja, må de godt det sådan? Nej, det må de ikke. Og nu skyder de mig også. Ja, nu springer min truck lige om lidt. Hvis der er dem, de ikke kommer lige om lidt. Hvem er det, der sidder og spiser slikkepind? Mike kan Undskyld, det De er mig, der fuldstændig gennemsmadrer min bil. Du må jo heller ikke sprænge din truck. Nej, men de springer den jo lige om lidt for helvede. Det må de ikke. Hey Mike, jeg følger efter dig. De må ikke sprænge den. Nej, men de kører sådan ind foran mig, så min bil sådan hopper op og ned, og så er jeg ved at springe. Du skal bare køre over dem. Jamen, det er jo det, som... du forstår det ikke. Det er de prøver, og så springer han Ja, til det. de har lige smadret alle mine hjul. Hvis du har video på det, ikke? Jamen, det har jeg jo ikke. Og de stoppede mig, nu skyder de mig jo. Rip og Sytex kan ikke komme, eller hvad? Jeg er på vej, men det går ikke så hurtigt lige nu. Og stand op, stand op. Det har lov tage Mike? sammen, mand. Læg den ned. Ja, okay. Jeg er 4,7 km Prøv fra at holde ham kavaler. lidt hen. Prøv at holde ham lidt hen. Sig til ham, prøv at tænke, det var dig, vi gjorde det her ved, og alt sådan noget, det vil ikke... Eller, hold lige kæft, jeg kan ikke høre, hvad de siger. Undskyld, hvad sagde du? Drop dit gear. Drop dit gear. Så sender du lige nøglerne til din bil. Ej, I må altså ikke shop. Nej, men jeg har 500 lockpicks på mig, så gør jeg til lockpickerne, så fucking jobber jeg den også. Jamen, hvor... Sender mig nøglen. De chop-shopper den. Nej. Jo, de chop-shopper den. Hvem er det? Det er Klumpen og Ken Block og sådan nogen. I kan seriøst ikke chop-shoppe den. Sender de nøgler der, eller skal jeg bare Det må chop-shoppe? de jo ikke bare. Hvorfor chop-shopper I den?
Har de taget den endnu? Ja, for du ikke giver mig nøglerne. Så giver sådan... Jamen- giver mig Men ikke fordi jeg lige over på den Jamen, anden side. hvad vil I bruge den til, jo? Hvis de bare Har de taget tjekke den, dem, giv mig bare de fucking Nej, jeg bliver nødt til at give dem nøglerne, jo. Nej, Nej, lad være. Jeg Bare var lad lige- dem skyde dig, lad dem skyde dig i Det stedet er for. bare lige spilletiden. Jamen, Bare lige sige, altså, bare lige spørge, kan, hvad der jamen, kan du så love mig, at du ikke chop-shopper eller sådan noget? Ja, det er ikke Jeg har lige fået den, Ja, mate. de lover dig, at vi ikke chopper dem, så bare giver mig nøglerne. Giv mig nøglerne. Det er jo fucking Du heller har ikke den. RP, du kan gå op og chop en fucking truck. Nej. Det er jo heller ikke RP. Jamen, Dude, det er det da. Jamen, Kan du godt se den? Du har 10 sekunder. hvorfor er det så, du vil have nøglerne? Man kan spørge, hvorfor er det, du vil have... Hvorfor, kan du bare... Hvorfor er det, du vil have nøglerne? Hvis... Altså hvis jeg... Nej, for vi vil chop det. Det er jo ikke sjovt for mig. Vi åbner bare ind på hvad? Giv mig nøglerne. Godt nok god til at ramme. Øj, De skød mig. Jamen har de du kan ikke De er i gang med at lockpick nu. Oh my god. Han har spectator admins.